Kernerne er jo nu blevet savet igennem, og er kommet, efter de er blevet savet igennem, så er de kommet herind på GEUS. Og det vi gør her, det er, at vi skal fotografere dem for at dokumentere, hvad det er for nogle sedimenttyper, altså hvad for nogle litologier, det er, vi har i kernen. Det med at fotografere kerner, det er noget, vi gør rutinemæssigt, og det er også grunden til, at GEUS har en fotografisk opstilling, som var lavet klar, og som bliver brugt til mange forskellige typer af borkerner. Vi gør os umage med at tage billederne lodret og med forsynet med en målestok, sådan så vi har styr på, hvor mange centimeter kerne der er på de enkelte billeder, og med forskellige skalaer, sådan så vi har styr på, hvordan farverne er præcist. Og grunden til, at vi gør os umage med billederne, det er, at de bliver en vigtig dokumentation for, hvordan de her sedimenter ser ud, når de er friske, altså lige er kommet op fra jorden. Og det er fordi, vi har en forventning om, at de vil ændre sig efterhånden, som de bliver opmagasineret. Og grunden til det er først og fremmest, at sedimenterne tørrer ud, og derved kan de ændre farve, de kan krympe, og for eksempel sandlagene kan blive til løs sand, som rasler ud af prøven.